Look, I just got the letter on Friday, and I didn't know how to tell you. I'm really happy for you. Okay? Okay. Let's go have some fun. Den er der også i dag. I dag! I dag der rejser vi hjem. Det er hjemrejsen til Spanien. Der er den der kø der ved München. Hvor Victor han bliver som i dag. Det var et blast. Det var et blast. Au revoir, herr Goleshof. Au revoir. I ribbede os. Nu kører vi hjem. Så nu ligger der bare en god køretur i forvandres. Ja. Det er den rigtige vej igennem. Ja. Så kan vi gøre det igennem. Fem minutter sidder lidt travlt. Starte rutevejen. Fortsæt lige ud den næste kilometer. Hvad siger du? Jeg har lige 12 timer og 17 minutter på Anders. Og madkø. Ja, måske 20 timer. Stop. Hold til højre. Hold til højre nu. Og lige i højre side. Kig på GPS'en. Very fucking useful. Hold til højre nu. Der er ham og sejl på siden. Skal lige se. Den har set, det er min. Hallo, han er min ven. Så er der sparboller. Vi har kørt hvad? 2 timer? 30 minutter eller sådan noget? Ja. Det skal nok blive en god tur. Vi er snart hjem. Vi er på vej hjem. Hvad laver han? Hvad har han gang i? Han skulle gætte det kamera. Det kan man ikke bare gøre midt på motorvejen. Det er pisse ulovligt. Det
mindre lige ved. Jeg kan godt lide Mars. Så I kan lide sneakers. Så ser jeg på Emilie her. Så lægger man her. Kan du lide sneakers? Lige nu tager en video. Han sidder bare. Igen. Som jeg ikke aner, hvad de skal bruge til på en skadestue. Der er jo ikke... Hør, fordi vi kommer... Skal vi også få, om vi bliver taget ind? Ja, med, så bliver vi taget ind. Så har lang tid, det her. Stadig, når han udtaler ikke en menneskeret. Jeg ned på jorden! Okay, så det der skete... Jeg holder det her. Vi er lige blevet stoppet i politikontrollen ind til Danmark. Ligesom vi plejer på grænsekontrollen. Og det skal lige sige, at Emil han kaldte den. Jeg sagde, vi bliver stoppet. Det er ikke sikkert. Jeg sagde, hvor meget skal vi holde til på, at vi bliver stoppet. Alle biler foran os, de kører bare videre, så kommer vi ind med jer. Så holder vi sådan der. Og hvorfor munden, Victor? Det er fordi, jeg er solbriller på. Jeg ligner ikke. Prøv at se. Jeg er kriminel. Ja, det er godt til solbriller. Jeg har kørt i så lang tid, så jeg kan ikke forskellen på dag og nat. Jeg havde ikke lyst til at indvende vores bil. Det er fordi, vi kører bluebollers. Jeg kører i hvert fald bluebollers, Sten. Jeg var der sidst med min bror også. Så skulle de godt se min mors pas. Den her gang, der skulle de have pas for alle. Og der kom sådan en politibetjent ud på døren. Så er det, at man skal trække to gange. Så, det fandt han ikke. Så spurgte de sig. Nu er det ikke sådan, at de har narko på hovedet, når vi nu end vender bilen lige om lidt. Hvor har jeg været henne? Jamen, jeg har været i Østrig, og vi har været i Italien og Slovenien. Bare en dag. Derfor så er mine gode råd, at han nu begge nøglerne med både reservenøglen til bilen og den nøgle, man plejer at køre med. Hvad sker jeg? Hvad? Jeg kigger på skiltet. Se, hvor vi skal. Jeg skal have en Legacy. En Legacy? Jeg ved ikke. Hvad med Emil? Jeg skal have en burger. Jeg vil nu køre frem til skiltet. Det er jo det næste. Det er også det, jeg er sådan... Victor, han skal måle mig. Hej. Hej, vi er klar med et minut. Det er i orden, I siger bare til. Tak. Jo, jeg tror, vi er klar. Ja? En homestyle original. Bare menu eller bare burgeren? Stor menu. Så tager vi en stor menu. En stor menu med cola? Med milkshake. Ja, det... Jordbær? Jordbær, ja. Ja. Og så en stor menu med en quarter pounder. En stor quarter pounder med... Er det med cola, eller er det også med jordbær? Det er med cola, så. Med cola, ja. Og hvad skulle du have, Emil? Big tasty bacon. Og en big tasty bacon? Er det bare bacon og så med? Der tager vi også menu. Det er også menu, også og det skal menu. Være milkshake, vanilje, ja. Og stor menu, ja. Er det også en jordbærshake, eller...? Det er en vanilje. Det er en vanilje, ja. Super. Er der mere? Nej. Det var det hele. Det var det hele. Så skal jeg bare bede jer fortsætte videre til næste vindu. Ja, tak. Hvor er det her? Vil den mig, der bliver mærkelig? Hun bare fejrer, hun ikke laver burger. Det er ikke hendes job, det er hun ikke. Han står også og fejrer. Okay, de har ikke rigtig burgeruniformer, nu. Har de mon lukket? Jeg er direktør der, ikke? Så er de to blevet fyret. Så har vi sagt, kas. Men til vi kører, så er det bare, den tager jeg. Eller der er bare begge vinduer op, så vi følger hinanden. I er pinlige, hva'? Det ved jeg ikke. Jeg fik lige pludselig travlt.
det var også myldretid lige. Hallo, Victor, kan du lige fortælle noget om bilen, så, mens vi har den? Noget om bilen? Bare nogle facts. Bilespeks. Hvor mange heste har den, Victor? Den er ikke så hurtig. Det er det. Fortæl det, som var det reklamesal for bilen. For at være handicap. Jo. Jeg kan fortælle dig det største problem med den. Åh, vi går og kørt til Sibirien, mand. Au! Fucking idiot. Victor, fortæl nogle spiks om bilen. Har den nogen motor? Jeg er alt for træt til at fortælle spiks om bilen. Jeg kan kun køre lige nu. Spørg Mikkel. Mikkel, fortæl nogle spiks om bilen. Det her, det er sådan set mere Sebekas-bil, end det er bil. Altså, bortset fra, at vi ikke selv har bygget den. Den har ikke nogen motor. Ligesom at køre en vaskemaskine. Hvilket, ja, det er ligesom at køre, altså, bare uden motoren i vaskemaskinen også, ikke? Den vil være ret god til at smule ting i. Du kunne have masser af ting ude i køleren, eksempelvis. Der tjekkede politiet heldigvis ikke, da det blev stoppet. Så har den et flot instrumentpanel. Største problem er, at man sidder rimelig højt, så man kan ikke se toppen af speedometeret, fordi der er rettet i vejen. Jeg kan godt. Jamen, det er fordi, du er lav. Ja, men jeg kan godt. Ja. Så har den et klimaanlæg, der sidder med en rigtig irriterende knap på, at jeg drejer kameraet. Så når man sidder og har lidt federe ben end Victor har, så trykker jeg på alle de her knapper. Og så siger man, og så siger bare, og så dør Victor for en træk. Ja, jeg har allerede fået træk. Ja, så fik han træk. Ja. Så har den en håndbrems, der virker bedre end den i min bil. Det er ret lækkert. Vinduesviskerne, de kører alt for hurtigt og af hele tiden. Lorte vinduesvisker. Jeg har faktisk fået styr på dem nu. Ja, de er stadig lort. Så har den en cruisepilot, jeg stadigvæk ikke helt har fundet helt ud af. Men den er der. Det ligger nok, man skal bare tænde den, og så... Ja. Ja. Det er det her system. Det er det her system, ikke? Lyden i... Altså, højtalermæssigt, der er ret dårlig lyd. Min bil fra 1995 er bedre højtaler. Jeg siger det bare. Der må jeg lige stramme op gear. Det er ikke så fedt. Hvad mere har den? Så har den sådan noget sølv rundt om krom her. Det er ret lækkert. Det kan jeg godt lide. Det er gør sådan, den hurtigt. Det gør den ret hurtigt, ja. Ja. Den har et bakspejl. Elektronisk parkering. Ja, en ting. Kobling ned. Oh. Den har... Jeg kan ikke finde ud af at bakke... Åh, nu kommer der en, der vil åbne det her snart med. Nej, tak. Tak. Du er ikke kiks. Gør nu, Victor! Jeg går ud lige lidt. Jeg går også ud. Nå. Ja. Vil du have flere spiks? Så skal vi ikke bare køre tilbage til Østrig? Jo. Jeg kan bare lige i Østrig. Så hvis vi skal udkøre sådan her derovre. Det er rigtig meget, der er at sige. Altså, vi er i Danmark nu. Som man ret tydeligt kan se. Det er på Fyn. Vi er også en del af Danmark. Nu. Og været lort. Selvfølgelig. Ja. Så det der egentlig er sket i dag, det er, at vi har kørt. Da vi stod op, så pakkede vi lige. Spiste dejlig morgenmad. Betalte vi en fair amount af penge. Det var sådan ikke så galt, faktisk. Ret godt taget betrækning af, at vi har levet 8-9 dage med 4 retters menu til aftensmad og lækker morgenmad. Så det er pænt ok. Og så har vi ellers bare siddet i den her bil og hørt nice musik. Spillet vores kazoo. Jeg er stoppet i grænsekontrollen. Skræmt McDonald's-arbejder. Ja. Så nu sidder vi egentlig bare og spiser. Ja, det vil sige, Emil spiser, men det er fordi, han er langsom. Vi er sådan ved at være der. Skal vi lave en lille madanmeldelse, Victor? Hvordan synes du, det var? Ja. Til hvor beskriver det meget godt. Det er sådan ikke særlig interessant. Til gengæld rimelig dyrt. Så. Ja. Men det var ret hurtigt.